Gud, det er forfærdeligt. Hurtigt tyver på fri fod igen. Puh. Hvis ikke vi får stoppet ham, så vil jeg altid gå i stå, og så bliver jeg aldrig se på fredag. Fuck. Hvad skal vi gøre? Puh. Der er kun én ting at gøre. Vi må tilkalde hurtig fyr. Så? Hurtig fyr. Vi har brug for din hjælp. Hurtig tyven står væk med tid. Og hvis vi ikke får tiden tilbage, bliver det ikke hurtig se på fredag. Hvad vil du for at fange ham? Mit gamle nemesis. Det kommer til at koste jer dyrt. Hvad skal du have for det? Bare en bajer. Tak. Men hurtig fyr, kan du klare opgaven helt alene? Jeg har mit slæng. Set it on my ride for my motherfucking new. Most like. Daddy! Breaking the law, breaking the law. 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 So much for the golden future. I can't even start. FG, kom til CEO på fredag. Hjælp os med at få tiden tilbage. Det er en hurtig fest, overgår fra 20 til 24. Hurtig armbar, 50 kroner. Hurtig øl, 50. Langsom cider, 25. De 50 hurtigste får gratis hurtige brødder. Vi ses til CEO.